Vi er her jo der, fordi det er jo Klamsbjergs festdag. Og så er Rasmus fra biblioteket, han har ringet og spurgt, om ikke vi ville komme og fortælle en lille historie. Og det vil vi rigtig gerne. Og hvad er mere passende? Fordi i år her i sommer, der er det 150 år siden, at H.C. Andersen, han døde. Så derfor skal I have en historie, der er skrevet af H.C. Andersen. Og det er historien om kejserens nye klæder. Er I klar til at få historien? Så god fornøjelse. Trofast! Vent på mig! Vent på mig, Trofast! Ej, altså, Trofast, hvor er du henne? Trofast! Trofast, vent på mig! Nå, der var du. Nå, undskyld mig. Trofast, hvad laver du? Ej, Trofast. En gang for længe siden levede der en kejser, som holdt så umådeligt meget af smukt nyt tøj, at han brugte alle sine penge på at pynte sig. Og en dag kom der også 2 bedragere. Jeg har hørt, at kejseren her er helt vel med nyt tøj. Nå? Skal vi ikke se, om vi kunne franarre den pyntesyge kejser noget penge? Nå, det kan vi da godt, Olof. Vi siger, at vi er skraldere, og vi kan lave ham det mest fantastiske tøj, han kan tænke sig. Mine damer og herrer, hans kejserlige højhed.